Han tager op i den anden klasse, tror jeg. Det koster penge. Ja. Koster en krone. Merci. 1 krone. Jeg har selvfølgelig lige nogle på mig nu. Og så morgenbrød, fordi jeg skulle bruge min tid på at lave det her engang. Ja, undskyld. Søren? Han sidder lige her. Så man kan se de fingre. Så må I Prøv at lægge den ned her. morgenbrød i morgen. Ja, det er godt. Det ligner, du har mistet dine fingre. Hvad siger du, Mädchen? Den er ulækker, det er godt. Lad os se den der gode sang. Den er varm nummer. Den er meget dyrt godt. Ikke den der... Relation der. Lad os synge Relation. Ej, jeg gider ikke. Jo, gør du ikke. Det er ikke godt. Relation. Det er så meget svært, vi sidder derovre. Og Mädchen sidder selv på nettet. Prøv at synge Relation. Jamen, hvordan var den nu, da den kom i gang? Relation. Hvad var det, du sagde? Det var... That's me. In the corner. That's me in the spot. Goal. Goal. That's me in the spotlight. Lad os synge det der. Lad os synge kun lige det der, that's me in the spotlight. That's me in the spotlight. Losing my relation. Jeg er for sat til det. Jeg er god, ja.